vi er i gang med, det er at lave spiret til Helsingør-hjørnet. Nu har vi snøret alle spærrene op og skal sådan set til at samle hele konstruktionen med navler. Det skal være et spir med sådan et, ja, et hjelmtag, hedder det. Så uden på de her spær, som vi er i gang med at samle nu, skal der nogle skalke på, som skal støtte de brædder, som skal danne underlag for zinken, så bliver den endelige beklædning, man kommer til at se på. Vi oplever jo tit, at når vi piller noget ned, så er der ofte skrevet på tømmeret. Og det synes vi er rigtig sjovt som tømrer, når vi kommer 100 år efter, eller to, og oplever, at der er nogen som os, som har skrevet på tømmeret før i tiden. Så det gør vi også. Vi er stolte af projektet. Altså, det er da nok den eneste gang i mit liv, jeg får lov til at være med til at lave et spir. Det vil jeg da godt være ved. Jeg er ved at pakke en kopi af et tårn ind i sink. Ja, meget sjovt at lave. Det er i hvert fald helt sikkert sjovt at lave tagrende. Det gør vi jo som mest af til daglig. Men til gengæld så har jeg så valgt, at ja, det er jo så i samarbejde med dem fra den gamle by, at lave det lidt mere efter gammeldags principper. Fordi i dag har vi egentlig nogle hjælpeværktøjer, der kan gøre det lidt nemmere. Jeg tror, jeg ikke skal slå og banke så meget på det. Det havde de ikke dengang for 100 år siden, da det blev lavet første gang. Det er da lidt sjovt at prøve, jo. Men det, der er vigtigt med sådan en tårn, det er, at banerne de sidder faktisk ikke fast. De sidder løse alle sammen. De hænger bare fast med sådan nogle hafter, der er haget omkring. Så egentlig kan jeg flytte på den ved bare at banke lidt på den. Ja, de udvider sig ret meget, når det bliver varmt og koldt. Ja, når det bliver koldt, så bliver det selvfølgelig mindre. Det er simpelthen derfor. Hvis ikke man tager højde for det, så vil tårnen simpelthen revne alle vejene. Sænken vil gå i stykker. Så holder det ikke ret lang tid. Du kan se, de står op sådan her ved siden af hinanden. Hvor den ene er omkring en centimeter højere end den anden. Så bliver den først lukket en gang nedover. Det kan man se her. Det har gjort her. Det er den ene gang. Her, der ligger der 5 lag sænk oven på hinanden. Hvis man skærer den igen. Og her, hvor der så er dobbeltlag, der er der en, det ved jeg faktisk ikke helt præcis. Jeg skal til at tælle 12-14 lag eller sådan et eller andet. Jeg glæder mig til, at jeg skal hejse den op. Det skal jeg ned og se. Er den strop der for tæt på, måske? Nej. Ja, du har ikke set den inde under, vel? Nej. Ja. Ja, det er synd, du har dækket den med sig. Ja, faktisk. Ja. Den er jo egentlig pæn indeni. Ja. Hold op. Du kan godt nok komme højt op. Så det så virkelig lille ud. Det har vi nok, ikke? Ja, det ser ikke ud af noget, når vi kommer derop. Kan du se de der to nedløbstude der? Ja. De skal være herinde. Jeg skal have den der herovre. Og jeg tror, det er der. Ja. Det er vist der, siger jeg. Midten af bjælkerne skal ramme spidserne. Ja. Prøv en gang lige at stille ned. Jo. Det der. Det er godt at pille krogen af. Så hvis du slikker, så jager vi en pind ud af. Ja, det er over. Ja. Og får stropperne af. Ja, så kom den på plads. Og stod den om mange nætter. Og at det ikke lige passede. Men det gik som det skulle. Det var dejligt. Nu skal vi til at bygge noget understøtning op hernede. Vi har 4 soldater, som vi spænder op mod bjælkelaget, og så sænker vi den i 3-4 omgange. Først så hæver vi hele spiret, så vi kan få de der støttebjælker ud, og så klodser vi det op ind på remmen på alle bjælkerne, og så sænker vi det lige så stille.